Her kommer en ekspres gennemgang af aria, variata og Bach. Det starter med et tema. I får kun første takt. Og det går så videre. Første variation. Og det bliver han ved med. Anden variation. Nu går tempoet op. Vi spiller hurtigere og hurtigere figurationer. Så går tempoet endnu længere op. Det var variation 3, variation 4. Med synkoper. Variation 5 er endnu hurtigere. Variation 6 bliver så naturligvis, når vi er i Italien, en... en sonatesats med forsiret overstemme. Så kommer der en chic. Vi er nået til nummer 7. Så kommer der en lille scherzando, sådan a la cucu. Så kommer der noget, der bruser lidt mere. Hvor man har mulighed for at spille forkert i to hænder på en gang. Og den sidste variation er egentlig så konklusionen. Tilbagevendingen til den første aries. Det er frygtelig enkelt. Det er vældig, vældig typisk for tiden, at hver variation har et specielt karakteristisk som gentages. Og det er helt sikkert, at for det her stykke, ville Bach som 26-årig, hvor han komponerede det her, givetvis have improviseret variationer over en lang række andre melodier. Vi er meget langt fra Goldberg-variationerne, men det er her og sådan et sted, at også Goldberg-variationerne har deres udspring.